Oj! Ja, ready, Eddie. Ja, her er vi så ved en kilde. Ferskvandskilde. I Jervsø. Ja, rigtig godt. Hvad så, Tarzan? Skal jeg prøve det? Ja. Det skal være du. Man skal holde sig på næsen. Ellers får man spillet hjernen ud. Det var det, du gjorde før? Ja. Så nu er du ikke med hjernen tilbage? Nej. Ja. Så skal det bare vaske. Hjernevasket.